For en del år siden gjorde jeg muligvis grin med en ung student, der havde stomi. Det var ikke min intention, men sådan er det alligevel blevet udlagt i visse stomikredse. Jeg bryder mig ikke om at gøre nogen kede af det, så derfor vil jeg gerne sige undskyld. Og jeg vil gerne råde bod på det i dag. Jeg vil nu tage denne stomipose på panden for at vise Danmark og hele verden, at jeg støtter stomiguiden.dk og folk med stomi. Undskyld, hvis jeg har gjort noget forkert. Stomiguiden.dk er en guide for unge mennesker med stomi. Her kan du fx læse om, hvordan du knaller med din kæreste for første gang, når du har stomi. Du kan også læse, hvad du skal have med af stomidimsedutter, hvis du skal på næste års Roskilde Festival. Og du kan se andre unge fortælle om deres oplevelser med stomi. Se mere på stomiguiden.dk. Og endnu en gang, rigtig, rigtig, rigtig meget undskyld.